Så er butikken en lille smule mere tom, end den plejer. Vi er så smart ved at have pakket ned og gjort klar til at rykke over den nye butik. Så det bliver super fedt. Og så bliver vi færdige med at flytte, fordi det er sindssygt. Nu er vi jo i gang i 5 timer, og vi er langt fra færdige. Der er mange flere ting, vi lige regner med. Så I får en lille update, når det er, at vi er ved at være oppe i den nye forretning og have sat op. Der skal lagerføres og alt muligt, så det kommer til at tage flere dage. Men vi klør på. Så er vi så småt ved at have rykket ned i den nye butik med alle vores ting, der er. Og så ind i den her, hvor det bare fylder halvdelen. Det er vildt nok, det havde vi ikke regnet med, at det ville fylde så meget. Men det skal nok blive godt, så nu skal der sorteres og sættes på hylder og gøres rent. Og så glæder vi os til at se jer med. På lørdag kan du være den heldige vinder af et par Ben & Jerry Dunks. Det er altså den her lørdag, den 11. i anden, mellem 12 og 16, der afholder vi en konkurrence om at vinde vores Ben & Jerry Dunks. Altså et par helt nye Ben & Jerry's, som du kan få med hjem på dagen. For at deltage, så kræver det bare, at du møder op på dagen og smider dit telefonnummer i en boks, der står ved siden af skoene. Det er helt gratis at deltage, og man skal ikke bruge nogen penge, men vi glæder os vildt meget til at se dig på selve dagen. Bruger du til gengæld 100 kroner i butikken, så får du endnu et telefonnummer, som du kan smide i. Det er altså dit eget telefonnummer, som du kan smide i flere gange, jo flere penge du bruger i butikken. Så køber du et par sko til 1000 kroner, så kan du smide dit telefonnummer i 10 gange. Så skal man ind og shoppe, skal man ind og bruge nogle lommepenge, så er der altså større chance for at vinde de her sko. Men ellers så er det fuldstændig gratis at deltage, hvis du bare vil have et nummer i. På åbningsdagen der kommer Kult og sponsorerer, så der kommer til at være gratis energidrikke. Der kommer et firma, der hedder Fulfill, som kommer til at dele gratis proteinpulver og barer ud og alt muligt forskelligt. Vi får måske en DJ på. Det bliver super fedt. Vi glæder os super meget til at se jer alle sammen. Derudover så serverer vi selvfølgelig champagne og sodavand, og der kommer til at være snacks, og det bliver en bravende fest. Vi glæder os sindssygt meget til at se dig på åbningen, og vi har super mange fede tilbud og virkelig mange fede sneaks på hylden, der skal ud. Så vi ses på lørdag.